Hej folkens, Max her. Velkommen til den her video her. Jeg har super gode nyheder her fra min side, fordi at Fortnite har simpelthen gjort, så man kan støtte YouTubers, streamers og så videre ved at lave det, der hedder Creator Support. Og det går simpelthen ud på jer, som køber V-Bucks. I kan simpelthen tilføje mit navn til jeres account, fordi så når I kører V-Bucks, så får jeg faktisk penge gratis af Epic Games. Og det eneste, I egentlig skal gøre, det koster ikke ekstra for jer, fordi hvis I alligevel kører V-Bucks, så hvorfor ikke støtte jeres YouTuber? Så hvis du vil have muligheden for at støtte mig, så kommer jeg til at vise det her senere videoen. I hvert fald velkommen til den her video. Jeg håber, I alle sammen har det godt, fordi det her, det er mega nice. Altså, det er virkelig fedt, fordi I kan støtte mig gratis ved at gøre det her, fordi der er sikkert mange af jer, der kører V-Bucks, og I kan simpelthen gøre det ved at gå under jeres item shop her. Så går I under support af creator, og så indtaster I egentlig bare mit navn, som er Twitch underscore. Det skal være med stort, hvis jeg er ikke sikker om det skal være med stort, men det skal vist være med stort, det er ret sikker på. Men i hvert fald Twitch underscore Maxa33, som jeg hedder her på Fortnite. Og det er simpelthen Epic Games, der har valgt det her. Jeg ved ikke om jeg kan adde mig selv, men det her skal I simpelthen indtaste, og så tryk accept. Og så står der created supported Twitch underscore Maxa33. Jeg kan simpelthen support mig selv, hvilket ikke giver nogen mening, men I trykker simpelthen her på supporter creator, og så indtaster I simpelthen det her. Og der vil være beskrivelsen nedenunder, der vil være navn, hvad I skal indtaste og så videre. I støtter mig som YouTuber, hvilket er super awesome. Hvorfor ikke støtte mig? Altså, why not, man? Så hvis I har tænkt på, at I gerne vil donere, men måske ikke har penge eller subscribe til mig på Twitch, så kan I muligvis gøre det på den her måde, hvilket jeg synes er fucking fedt, fordi det er jo mega. Altså, det er mega fedt at støtte en YouTuber på den måde. Jeg synes, det er fedt gjort af Epic Games. Og i hvert fald, så skal I se Du Game sammen med lillebror her lige om lidt. Og ja, jeg håber, I vil nyde den her video. Og er det muligt, vi kan ramme 1000 likes på den her video? Det vil jeg sætte stor, stor pris på. Hvad fik du at spise? Polaikai. Seriøst? Ja. Jeg fucking elsker Polaikai. Det er fandme også godt. Hvad smager? Og lasagne. Åh, ja, det elsker jeg også. Og pizza. Også det. Og sushi. Ja, det kan jeg også godt lide. Og gaver. Og ost. Og nachos. Okay. Er du klog? Klog, klog. Jeg er ikke en klog i hvert fald. Heller ikke en klog. Jeg troede, du arbejdede i Circus XD. Jeg tager bare Broken House. Så, no, okay, så vi tager. You take her? It's my house. I have bønnespredder. Yes, I slaughter to more because you take my house. No, you take my house. No, I slaughter to mom now. You. Jeg har en gave til dig, når du kommer ned. Okay, you have no gave for me, you liar. I tell you. Det var en busk. Tell more, you are liar. Var det dig? Ja, for helvede. Nu skal vi fandme dø alle sammen. I see one. Hallo dude, prøv at se her. Du gør sådan her. Prøv at se her. Kig på mig. Ha, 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 ha. 200 IQ. Flyt dig. Bro. Oh, I can't pull you, big boy. En fag ved os. Jeg kunne ikke se noget, så det var godt nok, han lige skød på mig. Okay, jeg nakker den næste herovre. Jeg skal lige reload. Der er handling, hvis du vil have den. Reload lige. Og så kommer jeg, nakker jeg ham. Flyv i luften. Og jeg kunne lige få. Ej, jeg ramte ham ikke. Rammer den ikke. Jeg har ramt ham fra 86, ham derovre. Ham der ham den ene er ramt. Ham den ene er også ramt. Nej! Okay, der er mange her, bro. Død her. Prøv lige, vent, jeg kommer bag de andre der. Bliv der, bliv der. De ved ikke, jeg kommer bag dem. Jeg totalt skamer dem. Oh, der er en her. Nice, well played. Han var fucking low, ham der. Du tager mit kill her. You can f- You take my kill! Why you do this? You steal my kills always. I tell mom. Okay, sorry. It's your kill. Lillebror is slathering to mom. Okay, it's okay. You take kill her. Jeg bor i Aalborg, bro. Nej, han bor i Sverige. Nå,
Nå ja, det er også. Ja, faktisk er det riktig. Altså, jeg kommer fra Sverige. Fra York. Har du nogle AR-skud, eller medium bullets, for jeg kunne godt bruge nogle? Hvad så så? Medium bullets. Medium bullets? Ja. Jeg har fandme mange medium bullets, så. Tak. Thank you. Come again. Hey Anton, hvad så bro? Baller Akai for life. Baller Akai er luksus. Der er også fall scrimmage nu. Er det det? Ja. Jeg spiller lige nu. Det er det, vi spiller. Vidste du, at det er vi inde i det lige nu, vidste du ikke det? Det vidste jeg fandme ikke, mand. Men altså, det er bare fordi, jeg tænkte bare, jeg vil ikke sige det til dig, fordi så tænker du bare, så tænker du ikke over det. Så spiller du bare. Jeg er til at sige til streamen, at jeg er nødt til at gå nu, for jeg skal se det. Vi bliver vist lige nu på skærmen. Nå, okay. Hello, hello everybody, go follow my Twitch channel, please. Ikke det. Ja, John. Yalla yalla, here we come. Oh, big shield there for you. Big shield, come. I have two medkits. Den er der her. I see him. Du godt drikke med en trap, han lagde bare. Ja, det var det altid nok, kan man sige. Jeg tager bare minis på mig, hvis det er. Jeg har 10 minis, lol. GG. Sygt nok, Big Boy Monkey. Lol, what the fuck, ham der er ja. Hvad? What the fuck? Big Boy Monkey? Der var en, der hed ja. Der bare eliminated. Der er big shield heroppe. Kan du ikke tage det på dig? Yes, I can. Jeg har 10 minis. Seriøst, jeg vil gerne have haft en Reaper X. Den er så voldfed. Ja, yeah, smøj. Altså, den er fed nok, den her X, men den er ikke lige så fed. Det er bare ikke den samme lyd. Nej, præcis. Hvis det du bare er den samme lyd, så er jeg glad. Det her er præcis. Det er lyd. Altså, der er sådan noget ved den lyd, der bare er mega. Det lyder bare fedt. Ja, altså det er bare gaver. Okay, der er nogle noise, bro. Der er lige nogle foran os. Lige her. Det er lige her, bro. Op på lastbilen. Fuck. Åh, oh, jeg ser dem. Den ene er laser. Jeg har ramt den ene. Så sygt meget. Nej, eller hvad? Ja. Han gemmer sig et eller andet sted. Oh, han er herinde. Han er herinde. Han prøver at trap mig, lille noob noob. Little motherfucker. Easy. You know trap Max. Der er big shield her, mate, hvis der. I have two medkits. Man kan have tre big shields på som et. Ja, men jeg har ikke med, jeg har medkits. Nå, ja, okay, fanden. Jeg har launchpad, det fik jeg for en af dem der. Jeg heller have minis, ja, så ja, det er true nok, det er true nok. To medkits. Det er 200 HP der, der. True. You are clever. Yes, I am very clever in Fortnite. Du er smart. Du er en smart dreng. Yes, Så just den der ø der, den skal væk. I don't like it. No. Hey mini brother. Hey Vivo. Oh, der er nogen her, bro. Let's go. I come to China. Jeg ved ikke om vi skal lov. Oh, jeg ser den ene. Oh fuck. Jeg var nede. Jeg hopper på et par bjerg her. Pas på, vi ikke bliver nated af de andre, der prøver third party. Dernede. Ja,
Det er det der træ, der det står bare i vejen. Fik ham. Altså, du burde komme snart. Burde det ikke? Du har masser af minis, ikke? Jeg stacker bare minis. Tager du dem bare? Jeg har flere minis. Jeg har 10 minis, så. Der tager jeg lige noget på den. Der er to sløbs her med. Du får lige den ene. Hvis du har rocket, så vil jeg gerne have den. Så tager jeg bare 3 big shields. Jeg tager 3 big shields på mig i stedet for. Så tager jeg minister. Ja, jeg gør det. Var det ikke et eller andet sted? Du har ikke rockets, vel? Det var herovre, tror jeg. Jeg har ikke engang zoomen. Jeg har 4 rockets. Bare giv mig rockets. Ty. Jeg ved ikke, jeg har hvad hedder det, by the way, til at komme væk, hvis der er en launchpad. Altså, hvor fanden er de henne? Dem, der skyder efter os. Der er nogen, der pusher os, tror jeg. Hvad er det? Blæk. Der er en bag dig også. Jeg bliver bare ved med at bygge. Jeg tager lige big shield her. Det bliver nødt til. Der er en på mig. Ja, du bliver nødt til at hjælpe mig, bro. Han er dead. Wow. Ja. Fuck, man, jeg var også lige selv ved. Der er jo minis dernede, dem skal jeg ned. Ja. Jeg har også selv minis, bro. Jeg har et medkit her også. Det tager jeg bare. Der er 3 big shields, så. Jeg tager bare lige popper 2 big shields her. Lol, Emilovic er inde. Ja? Ja. Ja, han, bro. Hvad hedder det? Der var medkit derovre, var det ikke det? Zonen kommer også. Kan du tage med? Jeg har medkit med, så der er det større. Ja, så tager jeg bare lige big shields med. Jeg har 2 big shields. Even though jeg gerne vil have en sniper med, men fuck it. Det er fint. Jeg dropper det bag ved mig her. Nej, vent. Lad os lige komme ind i zonen, for jeg har 2 big shields, der skal med. Alright, brother. Jeg har også launchpad og det. Let's go. Thank you. Så. Så er det fandme gaver. Ja, der er tag det ene big shield hernede, hvis du vil have det med. Det var et uheld. Jeg har prøvet på et dit for dig tilbage. Det ser ud til, at der er nogen, der har fightet derovre mod sydvest. Der er i hvert fald blevet bygget en del der. Åh, det er ikke en stik, som er der. Hvad fanden laver jeg? Vi er næsten i zonen. Fuck, jeg har fået mange follows, men hvad sker der? Hvor mange follows har du hørt? Der er nogen, der fældte træet. Jeg har 98, inden jeg startede. Der er en hernede. Jeg har lige foran dig, bro. Easy. Der er ham der i... Der er en grappler, næsten fuld grappler der, hvis du vil have det. Ja, tak. Jeg tror, jeg havde 798, eller jeg havde 798, som jeg startede spil i dag. Hvor mange har du nu? Jeg har 850. GG. Det gik helt amok. Jeg tænkte, jeg kunne lige så godt lige hoste, for jeg skulle ikke streame mere for i dag, fordi jeg skal også have redigeret noget video her på et tidspunkt. Jeg har redigeret lidt af videoen. Ja, men jeg kunne putte ind, jeg også redigerer lidt. Jeg har bare ikke rigtigt. Jeg ved ikke, om jeg har noget at redigere. Det her foran os. Det er fint nok. Rift to go. Skal vi ikke poppe den næsten? Jeg har fuld shield. Jeg har også launchpad. Lad os lige poppe den Rift to go, er du med? Ja.
2 sekunder, jeg kommer op til dig. Ej, det er sgu lige meget, om du tog kilt. Åh, for helvede, jeg fatter ikke en skid lige nu. Du kommer vist med alligevel. Sådan her. Alright. Kommer, skulle der være nogen herovre? Oh, jeg ser nogen sydøst. På det der bygge der, eller hvad? Ja, der er nogen hernede. Ja, jeg ser lige ned til jorden der. Ja, vi går op nu. Nice, bro. Finish ham. Der er en her. Ja, så. Sådan, well played, man. You too, brother. Oh. Der er nogen, der... Ja, jeg ser det. Jeg popper lige bare lige hurtigt en big shield her. Jeg har også en big shield til dig, by the way. Han har headshotet en gang ham den ene. Headshot død. Han død. Derovre, jeg dropper et big shield til dig, hvis du vil have det. Der er nogle risk to go også her. Det var en smag der, bro. Han kommer her. Hvorhenne? Lige herude. Han er nede under. Så jeg har en surprise. Fik ham. Bare lige tag en big shield der, så. Jeg dropper her. Tag den der. Sindssygt. Well played. 9 kills begge to. Sygt nok. Ja, chok. Jeg har måske lige noget at redigere af XD. XD. Nå, lad os bare komme heroppe. Der er vist også nogle flere minis, som snupper jeg bare lige. Der er nogen, der hopper ned her fra det fort, jeg har lavet. Og jeg overvejer at tage en Rift to go, hvis du er frisk på det her over ved mig, mate. Ja, lad os gøre det. Jeg har ramt den en gang, 2 gange nu. 2 gange. Lad os fucking fyre den og jump den, bro. Du bare, vi har også launchpad, men vi kan lige så godt fyre. Det er det sidste 2. Lad os fucking jump den, bro. De er lige nede under os. 2,4, du ser dem. Du skyder efter. Eller andet fortsæt. Det er for... Jeg spammer den bare. Fucking G! Du skulle have set, hvad jeg gjorde, bro. Jeg lavede lige et vindue ind til ham, og så skød jeg bare en RPG ind til ham.